Sidste gang så har jeg en lille opsamlingsvideo på det her med at lave komponenter i Figma. Og et eksempel er jo, at man laver en knap som et komponent. Og for at gøre det, så starter jeg lige med at lave en frame. Og lige her betyder det faktisk ikke så meget, hvad proportionerne er på den her frame. Fordi jeg tror egentlig bare, at jeg vil kalde den komponenter. Komponenter, ja, sådan, således at jeg ligesom har en container, jeg kan holde de der komponenter i. Ideen er jo, at komponenter er noget, du kan genbruge igen flere gange undervejs, og et godt eksempel på et komponent, det er jo sådan en knap. Så hvis jeg nu tager rectangle tool her og laver en knap, og knapper kan jo godt lide at have runde hjørner, så det har jeg gjort ved at lige justere min curvature herover, ikke også, corner radius. Knappen, denne her skal være fin og grøn, så den har et positivt feel. Den skal også have lidt sådan der. Det behøver ikke være så præcis, men nu er der i hvert fald en fin grøn knap her. En knap har jo typisk en tekst i sig, så den vil jeg også lige skrive, og det kunne jo være, at der skulle stå køb nu. Og sætter simpelthen udråbstegn på og siger yes. Godt. Som I kan se, så er det måske ikke det bedste, at den her tekst er hvid, så den laver jeg om til en mørk grå. Sådan. Den er ikke så stor, så jeg tror, vi skal op i hvert fald en 20'er her. Jeg tror virkelig godt, vi kan tage den til 24. Sådan der, så den passer nogenlunde ind i mine proportioner. I kan se, at jeg har ramt de der små grid guides, som gør, at nu er den centreret. Mens jeg er herinde, så vil jeg lige være sikker på, at den er text-aligned, altså i centrum, fordi det kan faktisk give nogle fordele senere hen. Så nu har jeg altså en knapform, og jeg har min knaptekst. Hvis jeg med mit selection tool, så vælger jeg lige begge to. Således at de begge to er valgt. Jeg kan se det herovre, og så har jeg altså den knap heroppe, der hedder Create Component, og det er den, jeg vil benytte mig af. Så sker der flere ting. For det første, så bliver min knap ligesom konverteret til en komponent, og så kan I se, står der komponent 1 herude. Jeg skynder mig at kalde den knap 1. Sådan. Og I kan se, at nu blev teksten den blev violet herover, og det blev den altså også herinde i de her highlights, der er. Så det er for at sige, at det er et komponent. Hvis jeg nu vil redigere den, så kan I se, så ligger tekst og form, det ligger stadigvæk hernede. Godt. Systemet er så, at hvis jeg så vil lave mig et website, og det skal være en iPhone her, og så synes jeg, nu vil jeg meget gerne have min køb nu-knap med. Så i stedet for at bare kopiere en eller anden random knap, jamen så kan jeg så gå over i mine assets, og I kan se, det er godt, at jeg lige skal åbne lidt her med local components, og så har jeg her, hvor der hedder komponenter, og så ligger knappen lige så fint herinde. Når jeg så tager knappen og trækker over i min brugerflade herover, bingo, så har jeg den med. Og jeg kan i virkeligheden sige, hvis jeg nu gerne vil have flere knapper, så og igen rammer jeg midten, det gør jeg, og lige med den her rammer jeg midten, det gør jeg der, sådan. Så på den måde, så har jeg altså mulighed for ret hurtigt at bygge standardknapper ind, hvor det nu skal være. Nu kan der jo ske det, at der kommer noget feedback, som siger, det duer simpelthen ikke, at der står køb nu, det er for aggressivt. Så kan jeg altså gå ind, og så kan jeg ligesom gå ind og redigere moderkomponenter. Og hvis jeg lige går tilbage i mine layers her, så kan I se moderkomponentet her, det har ligesom over i, og jeg tror lige, jeg ved ikke, om jeg kan zoome her. Der er der ligesom 4 fyldte firkanter, hvor den ligesom er en tom sådan kvadrat på spidsen oppe i det, der hedder the child components, altså børnekomponenterne. Men tricket er altså, hvis jeg nu ændrer min tekst herinde og siger, det kan være, hvad skal der stå? Læs mere. Og så måske endda uden udråbstegn. Så kan I se, at det, der sker, det er, så opdaterer den alle mine knapper rundt omkring mit site. Og hvis jeg nu har 20 sider med 50 knapper, jamen så er det her super smart. Jeg kan også være, at jeg lige skal have en ny farve på. Det skal altså være lidt mere neutralt, så vi skal over i de blå nuancer. Sådan der, ikke? Og så kan vi se, så bliver den altså også ændret over det hele.
Så det er i store træk sådan systemet med at arbejde med komponenter. Det kan godt være, at det lige kræver lidt øvelse, men nu er det i hvert fald introduceret til jer, hvordan man kan gøre det. Så jeg håber, det giver mening.